Alkensa. Velkommen til en ny video. Ja, der skal vi spille lidt Grand Theft Auto 5 med Kuppet. Så. Part. Ja, det ved jeg godt. Jeg sidder og optager. Så, ja. Vi skal sidde og... Vi ikke starte dag. Jeg vil nok også blive lidt glad for, hvis måske også subscribe den, men jeg bliver rigtig glad. Så. Men vi skal i hvert fald klare kuppet i dag, og det kommer vi nok til. Så ja, så tror bare, efter kuppet, jeg er begyndt, og jeg sidder lige og taler lidt til videoen, så du skal ikke sige, mener du det, og så er det muligt, okay? Men sådan er det, så. Vi begynder at putte nu, og så er der en god job, en dansker. Vi er ikke kun nået til det første kub, vi er nået til. Vi er nu nået til det sidste alle sammen, men ja. Jeg vil lige klippe til. Det vil jeg ikke. Sidste gang jeg klippet, så vil jeg klippe det. Ja, du skal bare trykke ready. Vi vælger det samme. Fint tøj. Sådan er det jo alle sammen. Vi optager nok til nogle dage. Højst op til nogle dage alle sammen. Sådan er det jo. Jeg tror bare snart, jeg tror, det tager sådan nogle minutter, og så tror jeg lige ved, at... Men min ven Jikstedt, han ville sige hej, hvis han kunne, og jeg skulle sige hej frem, så... Ja. Så, nu har... Nej, men det har jeg har lige sagt hej for. Så vi skal ud og køre nu, og vi skal ud og køre i nogle biler her. Jeg skal ud og køre i min Masako, som vi så tidligere i min video. I første video, ja. Hvor jeg lige talte om, hvad vi skulle, og nu skal vi så ud og hente den der kuren, eller hvad den er. Hvad det er, den hedder. Men så, sådan er det jo. Sådan er det jo, så... jeg forestiller mig Kuppet i næste episode. Jonas, jeg holder lige stille et øjeblik. Hej.